Man behøver ikke et juletræ bare for at danse, tænker jeg. Også med handicap for tit at vide, at vi er unormale. Men måske er folk uden handicap slet ikke så normale, som de tror, de er. Måske er det dem, der er det underlige. Velkommen til det normales underlige liv. Jeg synes, det er mærkeligt med julen, hvor man meget gerne vil have et juletræ ind i stuen, for eksempel. Og danse rundt om det. Danser du om juletræet til jul? Det kan du tro, jeg gør. Ja, det gør vi altid i min familie. Ja, det plejer jeg at gøre. Jeg har aldrig brugt mig om at danse rundt om juletræet. Jeg synes ikke, at det giver nogen mening. Hvis man tænker sig lidt om, så er det jo ret dumt at gå om juletræ og i hele tiden have juletræ i sin stue. Hvorfor danser du om juletræet? Jamen, det gør jeg, fordi at det har man altid gjort. Og så er det er egentlig et meget godt spørgsmål. Det er mærkeligt, at så skal man smide det ud efter en måned, eller efter nogle uger, så smider man det ud, og det sviner helvede, hvis det er på gulvet og sådan nogle ting. Er det ikke lidt mærkeligt at klippe et træ ind i stuen, og så smide det ud efter et par uger? Jo, det er da mega mærkeligt. Og dårligt for miljøet. Men det er også rigtig hyggeligt. Det er lidt mærkeligt. Det kan være, at man skal have sådan et genbrugsjuletræ. Det tror jeg faktisk er den bedste løsning. Jo, man behøver ikke et juletræ bare for at danse, tænker jeg.